Og noget, som alle jeres forældre til ikke får at vide. Så I får en hel masse at vide om, hvad der foregår derinde, og især bag ved kulisserne, ikke? Fordi alle kan jo se det på banen. Men nu kommer I helt ind i maskinrummet om bagved. Så foregår der rigtig meget inde i omklædningsrummene. Der kan være en læge, der skal lige ud og tjekke, at alle nu har det godt. Det kan være en, der har haft en skade, der lige skal have lidt ekstra behandling. Det kan også godt være, at man skal lige aftage noget taktik. Og alt det der, det foregår jo faktisk derovre, hvor vi er. Man har på. De skal have samme farve som de ydershorts, man har. Og det er jo på grund af tv, og man må ikke kunne forveksle spillerne. Men det er lige mange også. I er så fine, som I kan være. Jeg har det blå. Jeg har Ja. Samme dag som for 10 år siden, jeg lå den her nede i stedet. Jeg har ikke vasket den siden. Hvad med dig? Vi kan næsten ikke køre igen, kan vi det? Nu kommer alle spillerne jo. Og den vi bare skal hætte på. Så fingrene i øren, så fløjter han. Og han har øvet sig, så nu gør der en gang. Ja.